Wie kikker her på omkreds og areal er en trekant. En trekant er en figur med tre vinkler og tre sider. Omkredsen af en trekant finder vi ved at lægge alle tre sider sammen. Vi finder omkredsen af den trekant, vi har her med sidelængderne 7, 8 og 5 cm. Vi lægger alle sider sammen. 7 cm plus 8 cm plus 5 cm. Og så får vi en omkreds på 20 cm. Arealet af en trekant finder vi ved hjælp af denne formel. En halv gange trekantens højde ganget med trekantens grundlinje. Vi finder arealet af trekanten hernede, og det er lige med en halv gange trekantens højde, den er på 10 cm, ganget med grundlinjen, som er på 14 cm, og det giver et areal på 70 kvadratcentimeter.